Altså mit navn det er Stefan Sønningsen. Jeg er ansat ved Dense i Hamburg og står for det skandinaviske marked. Dense som virksomhed leverer jo svejseudrustning, hovedsageligt til robotter, ligesom man kan se her, men også til håndsvejsning. Vi åbner døre op for at vise, hvad har vi, og hvad kan vi, og hvad står vi rundt for. Dense ligger i Norderstedt, altså i starten af Hamburg. Fra den dansk-tyske grænse bruger du 1 time og 46 minutter, så er den ret præcis. Og så drejer du af ved Hamburg, og så kører du ind forbi Dense. Og så regner du med ikke det store, men bliver fuldstændig overrasket af, hvad det er i grund for en partner, jeg har. Og vejen videre, slag på tasken, 45 minutter og 50 minutter, så er man ved Hannover-messen, så det ligger lige på vejen.